I den sektor, jeg laver, som er for hotelsektoren, som vi har valgt at kalde det lobby, det vil først og fremmest være et mødested for folk inden for hotelbranchen. Det vil være udstillere, som man kender det fra en traditionel messe, men der vil også være foredrag, konferencer, der vil være inspirationsområder, café, restauranter osv. Så for mig at se, bliver det et mødested for beslutningstagere inden for hotelbranchen, folk, der leverer til hotelbranchen. Det skal være et oplevelsesområde. Der skal være spækket med oplevelser, så man ligesom får noget med, man bliver inspireret.